så smart, at det ikke er fuldstændig, at det er sådan ikke hvor det. Jamen, du kommer ikke op på sengen. Og så ned i benene, opp i ryggen. Og nu skal du dra stangen langs med benene. Gik du bagud, Chris? Ja, det gjorde jeg. Jeg kunne sgu ikke løfte den, du. Hvor meget på? Ja, hvad var det? 110. 110, ja. 110? Ja. Jeg melder pas. Det er ikke godt. Prøv lige et forsøg mere. Det kan jeg ikke fortsætte. Godt, ikke? Hvor lang var den? Den skulle heroppe, ikke? Jo. Så er der altså op. Hvad så, Chris? Hvad rykker du til? Hvad så? Op med en. Ja, det er godt. Op med en. Skal jeg bare af med den igen? Du kan bare slikke den.